I Nürnberg fængsel. Henrettelserne var over. Fra det øjeblikket af fandtes det ingen verificerbar offentlig oversigt over, hvad som skete med levningene. De allierede myndighederne indførte absolut tavshed. Familier fik ikke lov til at hente ligene. Det fandtes ingen civile dødsattester. Det blev ikke annonceret noget gravsted eller endelig ceremoni. I stedet eliminerede forseglede militærrapporter, natlige ruter og en hemmelig stemplet ordrekæde enhver mulighed for sporing. Hvad skete med ligene efter henrettelsen? Hvor havnede de fysiske levningene efter det besejrede regimet? Hvorfor fandtes det ingen verificerbare bevis for deres endelige destination? Nürnberg, retssagen, som gjorde forbrydelser til historie. Ved begyndelsen af 1945 afslørte det et europæisk kontinent, som vaklede under ødelæggelse. Etter hvert som de frigjorte udryddelseslejrene afslørte ufattelige rædsler, opstod et enestående dilemma. Hvad skulle man gøre med arkitekterne bag dette folkemordsregime? Svarene på dette spørgsmålet ville afsløre grundlæggende politiske spændinger blandt sejrherrerne. Winston Churchill foreslog en drakonisk løsning. Summariske henrettelser uden retssag. Planen hans bestemte, at enhver allieret militærmyndighed kunne afgøre skylden til naziledere gennem raske procedurer og henrette dem inden 6 timer. Denne britiske holdningen svarede på en specifik frygt. At give naziledere et offentligt forum ville være det samme som at tilbyde dem en sidste propagandafase, og dermed gentage fejlen, som blev gjort efter det mislykkede München-kuppet, da Hitler forvandlede retssagen sin til en politisk platform. Overraskende nok afviste Josef Stalin dette forslag. Den sovjetiske lederen forfægtede offentlige og ceremonielle retssager og forstod den symbolske kraften i retslige skuespil. For Moskva ville disse retssagene befæste sin historiske fortælling som en afgørende kraft i nederlaget for fascismen. Hvert vidnesbyrd, dokument og billede ville forstærke den sovjetiske moralske stillingen i efterkrigstidens Europa. Mellem disse ytterpunkterne dukkede det amerikanske forslag ophøjende Harry Truman fremmede en mellemvej og afviste både summariske henrettelser og sovjetisk propaganda. Hans vision var at etablere en varig juridisk præcedens. En international domstol, som skulle dømme enkeltpersoner, ikke nationer, for forbrydelser, som hidtil ikke har været straffeforfulgt i retshistorien. 8. august 1945 blev London-pagten undertegnet, som oprettede den internationale militærdomstolen. Dette historiske dokumentet definerede de 3 juridiske søjlene i Nürnberg: forbrydelser mod freden, krigsforbrydelser og revolutionært forbrydelser mod menneskeheden. Valget af Nürnberg som mødested var bevist. Denne byen, det symbolske epicenteret for nazismen, gav det perfekte motargumentet. Da nazistpartiet havde holdt sine kongresser og vedtaget sine berygtede racelover, skulle det nå møde sin dom. I næsten et år mødte 24 naziledere for tribunalet. Sagsbehandlingen gik ud over det rent juridiske og blev åsted for en tvist om kontrol over den historiske fortælling. Mens amerikanske aktorer viste filmoptag fra lejrene, understregede sovjetterne den røde armés heltemod. Frankrig forsøgte at bekræfte sin status som stormagt. Storbritannien forsøgte at forhindre, at retssagen førte til spørgsmål om sin egen kolonialisme. I månederne før retssagen fandt det sted intense interne debatter i den amerikanske regering. Mens præsident Truman ønskede en eksemplarisk juridisk proces, frygtede sektorer i Udenrigsdepartementet, at en alt for streng legalistisk tilnærming ville forlænge retssagen på ubestemt tid, eller lade nogen tiltalte undslippe domfældelse på grund af tekniske detaljer. Robert H. Jackson, den amerikanske hovedaktoren i Nürnberg, måtte balancere politisk pres, diplomatiske hensyn og moralske krav. I sine private notater advarede han om, at en dårligt gennemført retssag kunne styrke argumenterne for fornægtelse i fremtiden. På den anden side havde sovjetterne allerede brugt retssager som propagandaværktøj på eget territorium, som i Moskva-retssagerne, og i Nürnberg anvendte de lignende taktikker inkluderet præsentation af manipulerede bevis, slik det skete i tilfældet med Katyn-massakren. Disse strategierne skabte konstante spændinger mellem de allierede delegationerne,
noget som resulterede i krangler om bevisenes tilladelighed, gyldigheden og visse vidneforklaringer og omfanget og begrebet forbrydelser mod menneskeheden. Strukturen i Nürnberg skulle senere blive genskabt, i hvert fald i ånden, i tribunaler som Tokyo-tribunalet 1946-48, det internationale straffedomstolen for det tidligere Jugoslavia 1993 og Rwanda-tribunalet 1994. Oprettelsen af den internationale straffedomstolen i 2002 befæstede denne juridiske modellen. Nürnberg var ikke bare en retssag. Det var et grundlæggende eksperiment i moderne international strafferet. Etter hvert som høringerne skred frem, opstod et afgørende spørgsmål. Hvad skulle man gøre med ligene til de dømte etter henrettelsen? Hvis de blev returnet til familierne sine eller begravet med synlig identifikation, kunne de blive pilegrimssteder for nazisympatisører. Erfaringerne efter 1. verdenskrig havde vist, hvordan graver kunne forvandles til altere for besejrede ideologier. Her begyndte den hemmeligstemplede operation, som udgør vort centrale tema at tage form, den metodiske elimineringen af alle fysiske levninger, som kunne knyttes til rigets ledere. Denne afgørelsen, som blev holdt hemmelig i flere 10 år, afslører, at tribunalet ikke bare stillede enkeltpersoner for retten, men også havde til hensigt at fuldstændig utrydde et ideologisk system, til og med viske ud dets materielle rester. Rigets sidste nat, Galgen, fejl og hævn. Natten til 15. oktober 1946, Hermann Göring, den næstmægtigste manden i riget efter Hitler, undgik allieret overvågning ved at begå selvmord i cellen sin med en cyanidkapsel. Denne sidste trashandlingen repræsenterede et ødelæggende slag for myndighederne. Den mest fremtrædende tiltalte, den mest genkendelige personen i retssagen, undslap den offentlige ydmygelsen ved at blive hængt. Til trods for dette tilbageslaget gik henrettelserne som planlagt. Gymsalen i Nürnberg fængsel var blevet omgjort til scene for en enestående begivenhed. Den koordinerede henrettelsen af dødsdømte topledere i nazismen. 3 galger blev bygget, selvom bare 2 skulle bruges vekselvis. Den udpegte tekniske officeren var den amerikanske sergeanten John C. Woods, assistet af Joseph Malta. Transformationen af gymsalen indebar en fuldstændig strukturel modificering. Forsterkæde bjælker blev installeret for at modstå påkendingerne fra ophængsmekanismen. Rummet blev lydisoleret, og interne ruter blev etableret for at forhindre visuel kontakt mellem de dødsdømte og henrettelsespersonalet. De 3 galgene var lavet af heltre med faldlukker, som blev manuelt aktiveret med metalspækker. Hver struktur var lidt over 2,5 meter høj. Indirekte belysning blev installeret for at dokumentere forhandlingerne med militærkameraer, selvom pressen ikke var til stede. Klokken 0:11 den 6. oktober begyndte processionen til galgen. Joachim von Ribbentrop, tidligere udenrigsminister, var først. Hans sidste ord gav genlyd i stilheden. Gud beskytte Tyskland. Mit sidste ønske er, at tysk enhed må opretholdes, at det må være forståelse mellem øst og vest, og at det må være fred i verden. Han blev efterfulgt af Wilhelm Keitel, chefen for overkommandoen, som mumlede en bøn for det tyske folket. Ernst Kaltenbrunner, chefen for Rigets Sikkerhedshauptkontor, opretholdt sin fornægtelse af at have kendskab til grusomhederne helt til sidste slut, til trods for overvældende bevis. Alfred Rosenberg, den ledende raceideologen, besteg galgen i absolut stilhed. Hans Frank, guvernøren i det okkuperede Polen og ansvarlig for millioner af dødsfald, viste uvanlig anger og konverterede til katolicismen under fangenskabet. Wilhelm Frick, som implementerede racelovene som indenrigsminister, råbte længe leve det evige Tyskland, før han faldt gennem faldlukken. Det mest urovækkende øjeblikket kom med Julius Streicher, redaktør for den antisemitiske avisen Der Stürmer. Opførselen hans var grotesk til sidste slut. Han råbte Heil Hitler, mens han gik op trapperne, og kom med en foragtelig reference til den jødiske højtiden Purim, da han blev henrettet. Fritz Sauckel, som var ansvarlig for tvangsarbejdsprogrammet, erklærte sin uskyld til sidste slut. Alfred Jodl, operationschef for overkommandoen, mumlede bare en sidste hilsen til Tyskland. Arthur Seyss-Inquart, kommissær for de okkuperede Nederlandene,
utrygte håb om, at hans død ville blive den sidste som følge af krigen. I rummet ved siden af gymsalen var et militært medicinsk team ledet af Dr. Charles P. Larson, ansvarlig for at bekræfte dødsfaldet til hver dømte fange, før de blev fjernet. Hvert lig blev klinisk undersøgt i mindst 5 minutter, og vitale tegn, reflekser og mulig genværende neurologisk aktivitet blev dokumenteret. Lægenes tilstedeværelse var ment at sikre, at det ikke var rum for tolkninger af tilsyneladende død. Det, som skulle have været en højtidelig og effektiv procedur, udviklede sig til en række teknisk mislykkede henrettelser. Den såkaldte short drop-metoden forårsagede ikke umiddelbar nakkefraktur, men snarere gradvis kvælning. I mindst 5 tilfælde blev liggende knust voldsomt i flere minutter med tydelige tegn på langvarig kvælning. Nogle hængninger varede i op til 28 minutter. Disse tekniske fejlene var ikke tilfældige. Woods havde fejlberegnet længden på tagene, og galgens fejlagtige konstruktion førte til, at flere dømte slog hovedet mod rammen, da de faldt. Det mest ekstreme tilfælde var Streicher, som brugte mere end 20 minutter på at dø med voldsomme spasmer, og ansigtet hans vanseret af kvælning. Valget af kortdropsmetoden, snarere end den lange, vægtjustede metoden, blev begrundet af Woods som et sikkerhedstiltag. Men interne hærregistre indikerer, at det var en teknisk improvisation, som ikke var begrundet i militære manualer. Britiske eksperter tilbød hjælp til at kalibrere enhederne rigtigt, men dette blev afvist. Afslaget var motiveret af et ønske om at holde operationen udelukkende under amerikansk kontrol. Totalt varede de 10 henrettelserne i 1 time og 34 minutter. Til trods for de åbenbare manglende opnåede de allierede sit officielle formål, den fysiske elimineringen af de dødsdømte lederne i en dokumenteret handling. Affyring, som blev anset som en værdig død for soldater, havde blidt eksplicit nægtet alle, inkluderet Göring. Hængning, traditionelt forbeholdt vanlige kriminelle, sendte et utvetydigt budskab. Disse mændene var ikke besejrede krigere, men dømte kriminelle. Ved første lysglimt lå 10 lig livløse. Den mest ekstraordinære delen af denne historien var imidlertid bare i begyndelsen. Den hemmelige operationen for at fuldstændig udslette disse levningene fra jordens overflade. Operation Fantom, den hemmelige plan for at udslette nazikroppene. Så snart dødsfaldene blev bekræftet, blev en grundig protokol aktiveret, som ville forblive hemmeligstemplet i flere 10 år. Liggene blev taget ned og fragtet til fængselslighuset, hvor et militært medicinsk team dokumenterede dem udtømmende. Hvert lig blev fotograferet fra flere vinkler med speciel opmærksomhed rettet mod ansigter og kvælningsmærker. Disse billeder, som oprindeligt blev klassificeret som sensitivt materiale, afslører udtryk, som var frosset fast i døden. Rødmende ansigter, blødninger fra næse og mund, visuelle bevis på tekniske fejl under henrettelsene. En detaljeret medicinsk rapport blev udarbejdet for hver henrettet person, som registrerede nøjagtigt dødstidspunkt, observationer om nakkebrud og estimeret tidspunkt for kvælning. I modsætning til standardprocedurer blev det ikke udstedt civile dødsattester, kun klassificeret militær dokumentation. Efter den retsmedicinske dokumentationen begyndte den mest kontroversielle fasen. Liggene blev fuldstændig afklædt for alle klæder og personlig identifikation. Fængselsuniformer, sko, ringer, briller, proteser, alt blev fjernet og katalogiseret. Denne afklædningen havde et specifikt formål: at eliminere enhver genstand, som kunne blive en ideologisk relikvie. Liggende, nå helt nakne og anonyme, blev placeret i 3 kister uden nogen inskriptioner eller markeringer. Af logistiske årsager fik hver kiste et fiktivt navn, som tilsvarer en antaget amerikansk soldat, som havde død af sygdom. Kl. 4:00 den 17. oktober blev 11 kister, inkluderet Görings krop, lastet på amerikanske militærlastebiler. Kortesjen, eskortet af væbnede jeeper, forlod Nürnberg med dæmpet frontlygtene. I stedet for at bruge hovedvejer, fulgte den sekundære vejer og undgik større byer og potentielle vidner. Operationen blev ledet af oberst William S. Shadle, en officer med tidligere erfaring i psykologiske krigføringsoperationer. Shadle,
en tidligere CBS-reporter, som nu var specialist på militær propaganda, blev overført til okkupationskommandoen i Tyskland i 1946. Under hans ledelse blev det udarbejdet en logistisk plan, som ville undgå enhver offentlig eller administrativ sporbarhed af lejkene ved at bruge opdelingsteknikker inspireret af OSS, Office of Strategic Tjenester. Efter en rejse på omtrent 4 timer ankom de Ostfriedhof kirkegården i München, som husede et moderne krematorium bygget i 1929. Valget af denne placeringen indeholdt en historisk ironi. Under naziregimet havde dette samme krematoriet kremert levningene til politiske modstandere og ofre for raceforfølgelse. Ostfriedhof-krematoriet havde 2 hovedovner designet af Siemens, som kunne nå temperaturer på over 1200 grader Celsius. Under krigen havde det blivet brugt af SS til at kvitte sig med lig fra nærliggende koncentrationslejre, samt ofre for summariske henrettelser. Anlægget blev bemandet af et civilt team, som i 1946 opererede under direkte tilsyn af de amerikanske okkupationsstyrkerne. Tysk krematoriumpersonel modtog forfalsket dokumentation, som beskrev ligene som amerikanske soldater, som døde af smitsomme sygdommer. De blev beordret til at fortsætte med kremationen umiddelbart uden ceremonier under direkte militært tilsyn. Ovnene var i drift kontinuerligt i flere timer og forbrændte hvert lig individuelt under strenge protokoller for at forhindre blanding af aske. Diskrete protester opstod blandt de tyske arbejderne. En af dem, identificeret som Otto L., skrev et privat notat, senere fundet af tyske efterforskere, der det stod: "De gav os kister forseglet med officielle amerikanske segl, men vi vidste ikke, hvem som var inde i. Hastigheden, den væbnede vagten og nægtelsen af at svare på spørgsmål gjorde alt mistænkeligt. Jeg følte, at vi brændte mere end bare anonyme soldater." Selvom disse klagene ikke blev offentliggjort dengang, genspejlede de forvirringen til noget tysk civilt personel. Levningene blev placeret i generiske urner uden inskriptioner, som senere blev transporteret til en amerikansk militærinstallation uden for München. Der, i nærvær af en lille gruppe officerer, blev asken helt i forseglede lindsækker. Tidlig om morgenen 18. oktober blev disse sækkene taget med til et forhåndsvalgt sted ved Isar-elven mellem München og byen Landshut. Denne strækningen af elven, præget af sin raske strøm og varierende dybde, blev valgt for sin evne til raskt at spre et hvert materiale. I en ædruelig og stille ceremoni blev asken spredt direkte i strømmen. Det var ingen ceremonielle ord, ingen fotografiske registreringer, ingen geografiske markører blev installeret. Operationen blev så omhyggeligt udført, at det i mere end 3-10 år ikke fandtes nogen officiel bekræftelse på levningenes skæbne. Familierne til de henrettede modtog korte meldinger. Den dømte manden er henrettet i samsvar med dommen fra den internationale militærdomstolen. Det var ingen omtale af kremering, aske eller endelig afhænding. Det ekstraordinære ved denne proceduren ligger ikke i selve kremationen, men i den forseggjorte tildækningsstrategien. Journalene fra Ostfriedhof-krematoriet blev omhyggeligt ændret, og falske opføringer om kremationen af amerikanske soldater med fiktive serienumre og fabrikkerte medicinske diagnoser blev sat ind. Signaturer fra militærpræster, som angiveligt var til stede ved disse ikke-eksisterende kremationerne, blev til og med forfalsket. Opdelingen af information var streng. Ingen involverede personer tjente til hvert trin i processen. Chaufførerne var uvidende om det nøjagtige indholdet i lasten, sin krematoriumpersonalet var uvidende om den sande identiteten til ligene. Tjenestemændene, som spredte asken, var uvidende om dens nøjagtige oprindelse. Denne fragmenteringen af kundskab viste sig at være effektiv for at opretholde hemmelighold i flere 10 år. Selvom flere alternativer blev vurderet før den endelige protokollen blev bestemt, som anonym begravelse på en amerikansk militærkirkegård, kremation på fransk territorium under allieret jurisdiktion og til og med begravelse til søs i Atlanterhavet, blev alle udelukket. Risikoen for lækage, senere placering eller skjult mindemarkering blev anset som uacceptabel. Isar tilbød den mest irreversible løsning: total spredning uden mulighed for genopretning.
Den endelige afhænding af levningene til nazilederne, som blev stilt for retten i Nürnberg, er en af de mest uvanlige procedurerne i moderne retshistorie. Ikke engang domstolene i Tokyo, som stilte for retten med japanske krigsforbrytere, gik så langt med processen med fysisk og symbolsk udslettelse af de henrettede. John C. Woods, den ufuldkomne bøddelen. I den komplekse fortællingen om Nürnberg dukker det op en skikkelse, hvis biografi udfordrer det højtidelige billede, de allierede ønskede og præciser af processen, John Clarence Woods, manden, som var udpegt til at fuldbyrde den endelige dommen mod nazilederne. Woods blev født i Wichita, Kansas i 1911 og virkede forudbestemt til et anonymt liv i det landlige hjertet af USA. Hans første militære erfaring viste sig at være overraskende kort. I 1930, bare et år efter at han hvervede sig, blev han vanærende afskediget fra den amerikanske marinen med en afslørende diagnose: konstitutionel psykopatisk underlegenhed uden psykose. Denne kliniske betegnelsen beskrev personer med uberegnelig opførsel, vanskeligheder med at følge regler og antisociale tendenser, som ikke var nok til at opnå fuldværdig psykose. Det bemærkelsesværdige er, at denne negative psykiatriske historikken ikke hindrede Woods i at genoptage militærtjenesten år senere. Da USA gik ind i 2. verdenskrig, klarede han at hverve sig til hæren, mens han skjulte sin tidligere historie. I 1944, mens han tjenestegjorde i Frankrig med den 37. Ingeniørbataljonen, tog Woods et skridt, som skulle gå ind i historien. Han meldte sig frivillig som militærbøddel. Han hævdede, uden at fremlægge nogen bevis, at have tidligere erfaring med at henrette dødsdømte mænd i Texas og Oklahoma. Hans overordnede, som trængte personel til at henrette amerikanske soldater dømt for alvorlige forbrydelser under den europæiske kampagnen, accepterede hans kandidatur uden grundig undersøgelse. Woods blev udnævnt til officiel bøddel for USA's 3. armé. Mellem 1944 og 1945 henrettede USA 34 amerikanske soldater dømt til døden på europæisk jord. Intern statistik afslører et urovækkende faktum. Mindst 11 af disse henrettelserne led af betydelige tekniske fejl. Dårligt kuttede tag, fejlberegnet faldhøjde og defekte faldlukker resulterede i flere dødsfald som følge af langvarig kvælning snarere end umiddelbare nakkebrud. Flere førstehåndsvidner dokumenterede opførselen hans. Løjtnant Jack E. Healy, som var til stede ved henrettelser i Chartres i Frankrig, skrev i dagbogen sin, at Woods så ud til at nytte handlingen, som om det var en teaterforestilling, og at han ved en anledning lå der en dødsdømt mand urinerte på sig selv, før han gik op i galgen. Andre soldater beskrev ham som en skitten, ustelt mand med vedvarende kropslugt og en hånlig holdning over for de, som blev henrettet. En af de mest dramatiske sagerne involverede en ung afroamerikansk soldat, hvis henrettelse varede i mere end 25 minutter, da han synligt gispede, mens han hang fra taget. Woods, langt fra at erkende tekniske fejl, beskyldte de dødsdømte mændene for at have bevæget sig for mye under faldet. Nürnberg-tribunalet blev organiseret, opstod behovet for at udnævne en bøddel. Woods, med sin erfaring med at henrette mindreårige nazistiske krigsforbrytere i andre retssager, blev anset som den naturlige kandidaten. Udnævnelsen hans til denne historiske opgave blev gjort uden at gennemgå hans psykiatriske historie eller teknisk evaluere metoderne hans. Det faktum, at en mand, som tidligere havde fået diagnosen psykopatisk underlegenhed, uden specialiseret oplæring i retslige henrettelsesteknikker, blev valgt ud til den sidste retshandlingen mod arkitektene bag Holocaust, udgør en af de mørkeste ironier i retssagen. Henrettelserne i Nürnberg afslørte tydeligt deres inkompetence. Tagene var dårligt kalibreret, for korte til at generere den nødvendige spændingen for at sikre et rent nakkebrud. De smale, dårligt justerede faldlukkene fik nogen dødsdømte mænd til at træffe kantene på strukturen, da de faldt. Manglen på tilstrækkelige modvægter resulterede i ujævne dødsfald, nogen relativt raske, andre pinefuldt langvarige. Felthåndbog 1905, det amerikanske militærforskriften om hænging, specificerede den nøjagtige formelen for
beregne længden på taget baseret på den dømtes vægt. Den detaljerte også strukturelle krav til galgen som modvægter og sikkerhedstiltag. Woods ignorerede systematisk disse parametrene. Britiske eksperter brugte for eksempel den britiske lange dråben, perfektioner siden 1800-tallet, som garanterede øjeblikkelig død ved åsbrække virvelatlaset. Franske bødler brugte guillotinen, sovjetterne skuddede i bakhovedet. Nürnberg tog i brug den mest improviserede og mindst nøjagtige metoden til sejrmagtene. Det mest foruroligende er, at disse fejlene kunne være undgået med en grundlæggende forståelse af fysikken bag retslig hænging. Long drop-metoden, videnskabeligt udviklet på 1800-tallet, etablerer præcise formler, som relaterer vægten til den dømte mand til længden på taget, som kræves for at sikre en umiddelbar knæk. Woods så ud til at ignorere disse elementære principperne. I dagene efter henrettelserne gav Woods interviewer, da han viste en urovækkende stolthed. Jeg har aldrig hængt en uskyldig mand, fortalte han en reporter. At hænge de nazistene var det bedste, jeg nogensinde har gjort. Hvis de ringer mig igen, vil jeg være klar. Disse udtalelserne forårsagede bestyrtelse i Washington. Den amerikanske regeringen havde jobbet hardt for at fremstille Nürnberg som en øvelse i upartisk retfærdighed, ikke emotionel hævn. Woods ord med sin triumferende tone undergravede denne nøje konstruerede fortælling. Til trods for intern kritik modtog Woods en fortjenstfuld tjenestemedalje og blev i stilhed overført til Stillehavet. Højtstående militærofficerer var fuldt klar over hans problematiske personlighed. Nogle officerer beskrev ham i konfidentielle rapporter som uhygienisk, mentalt ustabil og adfærdsmæssigt upassende. Historier cirkulerede om hans dårlige personlige hygiene, hans dårlige ånde og hans tendens til at komme med humoristiske kommentarer under henrettelser. 21. Juli 1950, bare 4 år efter Nürnberg, mødte Woods sin uventede slut. Mens han jobbede som militærelektriker på Marshalløjene, fik han elektrisk støt, mens han reparerede belysningsudstyr. Den officielle årsagen var en arbejdsulykke, men de nøjagtige omstændigheder er fortsat uklare. En intern rapport fra krigsdepartementet klassificerede hændelsen som ikke-kamp. Død forfalder til elektrisk funktionsfejl, men ingen fotografier eller vidneforklaringer er bevaret i den officielle filen. Nogle versioner peger på et skjult selvmord. Andre rygter hævdede, at Woods havde skrevet et manuskript om henrettelserne og at forsvindingen hans blev arrangeret for at undgå pinlige lækager. Civile forskere på 1980-tallet forsøgte at få tilgang til det 509. Militærarkivet. Gruppe på Kwajalein, Line, hvor han døde, men flere vigtige dokumenter blev mærket som forlagt. Woods blev begravet uden speciel ceremoni i Wichita. Hverken enken hans eller herren bad om specielle omtaler på gravsteinen hans. Det findes ingen monumenter eller offentliga anerkändelser av livet hans. Mannen som fullbyrdet den sidste dommen mot naziledelsen endte like anonymt, som han havde begyndt. Woods legemliggør en fundamental modsætning fra Nürnberg-dommen. Kan den højeste retfærdighed opnås gennem ufuldkomne instrumenter? Hvad betyder det, at den kulminerende handlingen i en historisk retssag blev udført af en mand med en psykiatrisk historie og tvivlsom metodik? Ondskabens relikvier, det sidste slaget om det tredje rikets genstander. Etterhvert som liggende af de henrettede forsvandt ind i krematoriet, stod de allierede myndighederne over for et andet spørgsmål med symbolske implikationer. Hvad skulle de gøre med de personlige ejendelene, uniformene, insignierne og medaljerne, som havde tilhørt disse mændene? Disse materielle elementerne havde et symbolsk potentiale, som de allierede forstod perfekt. I tidligere 10 år havde de observeret, hvordan genstander knyttet til historiske personer kunne forvandles til quasi-religiøse relikvier, katalysatorer for ideologiske bevægelser. De var ikke bare ejendeler. De repræsenterede potentielle vektorer for overføring og overlevelse af nazistisk ideologi. Før og efter henrettelserne blev det implementeret en streng konfiskationsprotokol. Hver dømt fange gennemgik grundige søg, både i cellerne sine og under den endelige overføringen. Alle genstander af symbolsk eller materiel værdi blev omhyggeligt katalogiseret. Klokker, ringer, manchetknapper, briller, penner,
fotografier, personlige dokumenter, klæder med insignier eller militære medaljer. Alle personlige ejendele blev klassificeret i 3 operative kategorier: materiale med retslig bevisværdi, genstander bestemt for umiddelbar ødelæggelse på grund af deres ideologiske betydning, og genstander med historisk eller informativ værdi beholdt for militær efterretningsanalyse. De fleste uniformene, både fængselsuniformer og nogle militæruniformer, som blev bevaret som bevis under retssagen, blev brændt i industriovner eller på militære installationer. Ingen prøver blev beholdt for museer, og heller ikke fik nogen komplette plak overleve intakte. Medaljer og insignier repræsenterede et specielt dilemma. Mange var lavet af ædle metaller og havde ubestridelig historisk værdi. Jernkorset, Ridderkorset, medaljer for tjeneste på Østfronten. Hver repræsenterede ikke bare en militær udmærkelse, men et ideologisk symbol på det besejrede regime. Myndighederne valgte en pragmatisk tilnærming. De mest symbolsk ladede dekorationerne, specielt de, som var direkte knyttet til nazistisk ideologi, som SS-insignierne med runer og hovedskaller, Totenkopf, blev demonteret. Edelmetallene blev separeret fra de symbolske elementerne. Guld, sølv og platina blev smeltet om, mens de ideologiske komponenterne, hakkekors, kejserørner og runer, blev ødelagt. Denne praksisen var ikke unik for nazisterne. Efter henrettelsen af Benito Mussolini i 1945 blev hans personlige ejendele konfiskeret af partisanerne og den nye italienske regeringen. Mange blev ødelagt, andre spredt i statsarkiver. I Japan efter domfældelsen af Hideki Tojo og andre krigsforbrytere blev kejserlige uniformer og personlige ejendele ødelagt for at forhindre, at de blev omgjort til nationalistiske fetischer. I en bredere efterkrigskontekst implementerede de allierede en systematisk politik for symbolsk eliminering af nazismen i de okkuperede områderne. 10.000vis af bøger blev fjernet fra offentlige biblioteker, fordi de indeholdt nationalsocialistisk indhold. NSDAP-arkiver blev selektivt ødelagt. Statuer af Hitler og officielle monumenter blev revet over hele Tyskland mellem 1945 og 1949. Til og med mindeplaketter inde i administrative bygninger blev revet ned. Lignende operationer har blivet gentaget i andre etterkonfliktsituationer. I Kambodja, efter Pol Pot-regimets fald, blev det beordret masseødelæggelse af portrætter, uniformer og litteratur fra Khmer Rouge. I Irak, efter at Saddam Hussein blev taget til fange, blev statuer af diktatoren demonteret, og tusindvis af officielle Booth-genstander blev ødelagt. I alle tilfælde var målet at neutralisere enhver symbolsk evne til ideologisk genopblomstring. Andre personlige genstander uden direkte ideologisk betydning fik ulig behandling. Nogen blev til slut returneret til familierne sine efter formelle forespørgsler, men først efter en grundig analyse for at sikre, at de ikke indeholdt skjulte meldinger eller efterretningselementer. Mange andre blev værende i militærarkiver, mærket med numeriske koder, som bevist eliminerede enhver forbindelse til de oprindelige ejerne. Blandt alle genstandene, som blev konfiskeret i Nürnberg, har ingen skabt så mye sygelig fascination som cyanidkapslen, som Hermann Göring brugte den til at begå selvmord. Denne lille glasbeholderen, som gjorde det muligt for Riksmarskal at undgå at blive hængt, blev umiddelbart et unikt historisk bevis. Oprindelsen til denne kapselen og hvordan den havnede i hænderne på en fange under strengest mulig overvågning, udgjorde en af de største sikkerhedsskandalerne i retssagen. I flere 10 år viste den officielle forklaringen sig at være utilfredsstillende, og antydet vagt, at Göring kunne have gemt den i et kropshulrum, siden han blev arresteret. Sandheden begyndte at komme frem først i 2005, da Herbert Lee Stevers, en tidligere amerikansk soldat, som havde tjenestegjort som vagt i Nürnberg, afgav en offentlig tilståelse. Ifølge hans vidnesbyrd mødte han, mens han var på vagt, en attraktiv ung tysk kvinde, som bad ham om at levere en medicinpen til Göring og hævdede, at fangen led af helseproblemer. Stevers, som dengang var en let påvirkelig 19-åring, samtykkede uvidende om, at en cyanidkapsel var gemt inde i.
Denne sene vidneforklaringen tyder på en koordineret operation udført af eksterne sympatisører, som klarte at udnytte sårbarheder i det allierede sikkerhedssystemet. Kvindens identitet og hendes mulige forbindelser til nazistiske støttenetværk har aldrig blivet fuldstændig afklaret. Kapslen, som blev fundet sammen med Görings krop, blev fotograferet som retsmedicinsk bevis, og der er der beslaglagt af militære efterretningstjenester. Dens nåværende opholdssted er fortsat ukendt. Det findes ingen offentlig registrering af dens tilstedeværelse i museer eller institutionelle samlinger, noget som giver næring til spekulationer om dens mulige ødelæggelse, klassificeret arkivering eller tilegnelse af private samlere. Fascinationen for disse genstande er en del af et bredere fænomen, psykelig samling. Siden efterkrigstiden har genstande tilskrevet nazifigurer spredt sig på svartebørsen. Uniformer, medaljer, manuskripter og til og med påståede Hitlertænder har blivet tilbudt på private auktioner. Mange af disse genstande er forfalskninger, men nogen bekræftet gennem retsmedicinske analyser har vist sig at være autentiske. Denne efterspørgselen har blivet studeret af kulturhistorikere som en moderne form for politisk nekrofetisisme. Den symbolske tilegnelsen er absolut ondskab gennem materielle genstander. Til trods for forsøg på at kontrollere alle genstander knyttet til de henrettede, dokumenterer historien eksistensen af genstander, som undslap officiel kontrol. I de påfølgende 10 årene har auktionshus og specialiserede markeder af og til tilbudt genstander med angivelig direkte oprindelse fra de dømte. Et lommeur tilskrevet Keitel, monogrammer til Ribbentrop manchetknapper, en giftering, som ville have tilhørt Jodl. Ægtheden til mange af disse genstande er tvivlsom. Markedet for falske nazi-memorabilia har blomstret netop på grund af mangelen på verificerbare genstander og den vedvarende fascinationen, de genererer. Retsmedicinske analyser og proveniensdokumentation tyder imidlertid på, at nogle ægte genstander faktisk undslap kontrolnetværket, som blev etableret af de allierede. Institutioner som United States Holocaust Mindesmuseet har af og til modtaget anonyme donationer af genstander med overbevisende dokumentation, som knytter dem til Nürnberg-fangerne. I henhold til strenge retningslinjer bliver disse genstandene bevaret som historiske bevis, men aldrig vist eller fotograferet offentligt uden en passende pædagogisk kontekst. Denne forståelsen af symbolsk magt forklarer, hvorfor mange europæiske lande har implementeret streng lovgivning om visning og kommercialisering af nazistisk symbolik. Tyskland, Østerrige, Frankrig og andre nationer forbyder offentlig visning, salg eller kommerciel reproduktion af det tredje rigets insignier og symboler, undtaget i strengt pædagogiske eller kontekstualiserede kunstneriske sammenhænger. Til syvende og sidst har disse objekterne fået betydninger, som overskrider deres materialitet. De er håndgribelige manifestationer af historisk ondskab, rester af et system som industrialiserede folkemord. Deres kraft ligger ikke i metallet, stoffet eller lærredet, de er lavet af, men i den historiske og moralske tyngden, de repræsenterer. Statlig tavshed, den begravede sandheden om henrettede nazister. Om morgenen 16. oktober 1946, mens ligene af de henrettede blev fjernet fra fængselets gymsal, ventede internationale journalister på officiel information. Forventningen var forståelig. Naziledernes fysiske død repræsenterede den symbolske kulminationen af den vigtigste retsprocessen i det 20. århundrede. Det de modtog var imidlertid overraskende kort. En fællesmelding fra de 4 allierede magterne slog enkelt fast. I samsvar med dommene afsagt af den internationale militærdomstolen blev de dømte mændene henrettet tidligere om morgenen 16. oktober 1946. Levningerne deres er blivet afhændet i samsvar med etablerede militære protokoller. Det blev ikke holdt nogen pressekonference, ingen fotografier blev givet og ingen yderligere detaljer blev givet. Denne lakoniske meldingen markerede starten på en tildækkingsoperation, som skulle fortsætte i flere 10 år. Det skulle ikke være nogen offentlige begravelser, ingen identificerbare graver, ingen officiel begravelsesceremoni.
Efter vestlige juridiske standarder var denne manglen på offentlig information om den endelige skæbnen til de henrettede uvanlig. Standardpraksis i dødsstrafsager, selv for de mest afskyelige forbrydelserne, inkluderede formel varsling af familier, udstedelse af vanlige dødsattester og en eller anden form for identificerbar endelig disposition af levningerne. Selv japanske krigsforbrydere, som blev henrettet efter Tokyo-processene i 1948, fik begravelser med offentlige registre og kendte steder. Familierne til de henrettede i Nürnberg modtog derimod bare upersonlig kommunikation, som informerede dem om fuldbyrdelsen af dommen. De fik ingen information om, hvor levningene skulle være. De fik ikke tilbud om væsentlige personlige ejendeler, og fik ikke lov til at udføre begravelsesceremonier. Den officielle meldingen var begrænset til et generelt afsnit. Dommen afsagt af den internationale militærdomstolen mod navn på den henrettede er fuldbyrdet. Ingen yderligere information vil blive givet om denne sagen. Dette informationshullet var ikke tilfældigt, men bevidst. De allierede havde bestemt set for at implementere det, som kunne kaldes en damnatio. Moderne memoria, systematisk eliminering ikke bare af fysiske kropper, men også af alle offentlige dokumenter, som kan lægge til rette for deres posthume markering. Dødsattestene repræsenterede et andet betydeligt anomali. De var ikke registreret i det vanlige tyske civilsystemet, slik tilfældet ville være for ethvert dødsfald på allieret territorium. I stedet blev de udstedt udelukkende gennem klassificerede militære registre, utilgængelige for offentligheden og familierne selv. Den internationale pressen, specielt fra land, som var neutrale under krigen som Schweiz og Sverige, begyndte at stille spørgsmål ved den officielle tavsheden. Korrespondenten for Neue Zürcher bare 2 uger efter henrettelserne publicerede München Zeitung en artikel med titlen Mysteriet med de savnede liggende, som bemærkede, at ingen bayerske myndigheder havde nogen information om begravelser på lokale kirkegårder. Disse indledende rygterne blev kategorisk afvist af okkupationsmyndighederne. Den allierede militærtalsmanden i Bayern beskrev slike spekulationer som grundløse og sygelige formodninger, og spredning af usandheder, som har til hensigt at skabe kontrovers. Hovedstrategien for at opretholde tildækkingen var militær klassificering af al relateret dokumentation. Fængselets logistiske registre knyttet til natten 16-17. Oktober blev klassificeret som konfidentielle. Militærdokumenter, kategori 5, som indebar det højeste niveauet af restriktioner, utilgængelige selv for de fleste allierede officerer uden specifik autorisation. Parallelt blev registrene ved Ostfriedhof-krematoriet i München omhyggeligt ændret. Da kremationen af de henrettede skulle have været registreret, blev det sat ind falske opføringer, som beskrev kremationen af uidentificerede amerikanske soldater, som døde af smitsomme sygdommer. Fiktive militære serienumre og fabrikkerte medicinske diagnoser blev tildelt. Tildækkingsoperationen var så grundig, at selv signaturerne til militærpræster, som angiveligt var til stede ved disse ikke-eksisterende kremationerne, blev forfalsket. Informationshemmeligheden blev personligt overvåget af oberst William S. Schadell, en officer, som specialiserede sig i psykologiske operationer og kontraefterretning. Under hans ledelse blev en streng opdelingsprotokol implementeret. Ingen personer involveret i nogen fase af operationen ville have fuld kendskab til hvert trin i processen. Denne strategien med informationsfragmentering viste sig at være effektiv i flere 10 år. Det var ikke før på 1970-tallet, med starten på den delvise afklassificeringen af militærarkiver fra 2. verdenskrig i USA, at de første troværdige dokumenterne om lejkenes skæbne begyndte at dukke op. I 1975 fik den tyske historikeren Ernst Gräber tilgang til et delvis censureret dokument, som nævnte specialtransport af 11 umærkede kister fra Nürnberg til München 17. oktober 1946. Rapporten, selvom den var omfattende, redigeret i sine specifikke detaljer, inkluderede en reference til Ostfriedhof, krematoriet, og ordre om at fortsætte med største diskretion og hastværk. 2 år senere, i 1977,
publicerede den amerikanske journalisten Joseph B. Traister en længere artikel i New York Times baseret på interviewer med en tidligere soldat, som havde deltaget i natkonvojen. Dette vidnesbyrde gav den første troværdige bekræftelsen på, at ligene havde blivet kremret og asken spredt i en bayersk elv. Parallelt med disse dokumentariske afsløringerne begyndte personlige øjenvidneskildringer at dukke op. Karl-Heinz Willgruber, en ansat ved Ostfriedhof-krematoriet i efterkrigstiden, gav et interview med Der Spiegel i 1918, da han beskrev hændelserne med bemærkelsesværdig præcision. Amerikanske lastebiler ankom før daggry. De præsenterede også dokumenter, som identificerede ligene som soldater, som havde død af tyfus, men det var tydeligt, at dette ikke stemte. Officererne overvågede os konstant og lod os ikke undersøge ligene ordentligt. En af kisterne havde en anden, mere formel forsegling. Ovnene gik hele dagen, og asken blev ikke behandlet slik vi vanligvis gjorde. Den blev ikke placeret i mindeurner, men i umærkede metalbeholdere, som amerikanerne umiddelbart tog bort. Et andet vigtigt vidnesbyrd blev Git og Hermann Lansinger, en ung bayersk soldat, som blev rekrutteret til hjælpearbejde med okkupationsstyrkerne. Lansinger tilstod at have deltaget i spredningen af asken. Vi blev taget med til et punkt ved Isar-elven, nær Freising, hvor strømmen er specielt stærk. Vi brugte metalspader til at spre indholdet i flere sækker i vandet. Ingen sagde et ord under proceduren. Vi blev beordret til ikke at se direkte på det, vi kastede, men det var tydeligt, at det var menneskelig aske. Det grundlæggende spørgsmålet genstår, hvorfor denne ekstraordinære indsatsen for at skjule likenes skæbne? Den officielle forklaringen, som endelig blev formuleret af det amerikanske forsvarsdepartementet i en udtalelse fra 1995, slog fast, at tiltagene, som blev iværksat efter henrettelserne i Nürnberg, svarede på det strategiske behovet for at forhindre oprettelsen af mindesteder, som kunne tjene som samlingspunkter for nynazistiske organisationer. Denne begrundelsen har et historisk grundlag. I Italia blev Benito Mussolinis grav i Predappio i praksis et pilegrimssted for nyfascister. I Japan blev levningerne af henrettede krigsforbrytere til slut flyttet til det kontroversielle Yasukuni-helligdommen, hvor mindestunden der sammen med andre krigsdøde har skabt vedvarende diplomatiske spændinger med asiatiske nationer, som led under japansk okkupation. Det findes imidlertid en dybere forklaring på tildækkingen. Absolut kontrol over den historiske fortælling. Nürnberg-processene var ikke bare en retslig øvelse, men en grundlæggende handling i efterkrigstidens internationale orden. Fremstillet som retfærdighedens triumf over barbari, krævede sagsbehandlingen en fejlfri symbolsk afslutning. En konklusion, som ikke gav rum for alternative tolkninger. Hvis offentligheden begyndte at stille spørgsmål ved problematiske sider ved henrettelserne, de tekniske fejlene, som unødvendigt forlængede de dømtes lidelse, bøddelens ustabile personlighed eller den forhastede afhændingen af levningene, kunne den centrale fortællingen om eksemplarisk retfærdighed blive svækket. De allierede trængte en ren slut, ikke en kontroversiel epilog. Denne restriktive håndtering af information var en del af en bredere strategi for at definere, hvordan Nürnberg skulle huskes. Sejrsmagtene havde ikke bare militært besejret det tredje riget. De bestemte nå, hvordan denne perioden skulle indlemmes i det kollektive mindet. Hemmelighold om ligenes endelige skæbne forhindrede enhver modfortælling, som kunne opstå rundt nazistiske martyrer. Effektiviteten af denne strategien blev demonstreret af dens lange levetid. I næsten 3 år forblev mysteriet om ligenes skæbne i stor grad uden for international offentlig debat. Da sandheden endelig kom frem, havde verden ændret sig nok til, at afsløringerne havde begrænset indvirkning. Den kolde krigen havde omkonfigureret geopolitiske prioriteringer, yngre generationer havde andre samtidige bekymringer, og enigheden om naziregimets kriminelle natur var godt etableret. Dette sidste paradokset fra Nürnberg fortsætter at give genklang i moderne debatter om overgangsjustis, mens de allierede offentligt proklamerede principper om retslig åbenhed og udtømmende dokumentation af historiske forbrydelser, implementerede de samtidige protokoller for hemmelighold og informationsmanipulering.
Den samme domstolen, som satte standarden for omhyggelig dokumentation af grusomheder slik, at de aldrig skulle blive glemt, valgte at slette sine egne sidste spor. Nürnbergs bedste befarte hemmelighed. I flere 10 år forsvandt ikke bare ligene, som blev henrettet i Nürnberg fysisk. Elimineringen af dem skabte et tomrum, som udvidede tavsheden langt ud over selve retshandlingen. Det, som startede som en hemmelig operation for at forhindre pilegrimsrejser, resulterede i en række historiske, politiske og kulturelle effekter, som ikke blev offentligt adresseret før mange år senere. På 1950- og 1960-tallet forsøgte journalister og uafhængige historikere uden held at få tilgang til dokumenter knyttet til den endelige disponeringen af levningene. De amerikanske militærarkiverne opbevarede de logistiske dokumenterne til konvojen, som transporterede kistene under sikkerhedskontrol. Selv retsforespørgsler fra slægtninger til de henrettede blev mødt med administrative varsler med henvisning til militære sikkerhedsmæssige årsager. I Vesttyskland blev de første akademiske forsøgene på at rekonstruere ligenes skæbne marginaliseret. Officielle institutioner undgik temaet. Det fandtes ingen graver, ingen attester, ingen begravelsesdokumenter, men heller ingen klare forklaringer. Denne kombination gav uundgåelig næring til spredningen af alternative teorier. Nogle forfattere, hovedsageligt fra revisionistiske kredser, begyndte at hævde, at de dømte faktisk ikke var blidt henrettet. Det blev snakket om hemmelige pagter, ligbytter og skjulte eksil i Latinamerika. Manglen på en dokumenteret grav gav en narrativ mulighed, som var vanskelig og empirisk modbevise. Ingen institution svarede officielt på disse påstandene. Tomrummet vedvarede. Samtidig opstod det efterforskninger af VVA, som ikke var tilladt at lægge frem under retssagerne. Nogle allierede aktorer klagede internt over udelukkelsen af tyske filer knyttet til forhandlinger med udenlandske selskaber eller uønskede samarbejde. Selv om disse temaerne gik uden for retssakens omfang, forstærkede bevisudvalget opfatningen af total narrativ kontrol. Skjulingen af lig var ikke bare en teknisk afgørelse. Over tid blev det et funktionelt fravær. Ingen levninger, ingen relikvier, ingen inskriptioner. Denne materielle forsvindingen fremmede en slags selektiv glemsel, men genererede også symbolske konsekvenser. Nynazistiske bevægelser, frataget graver eller fysiske mindesteder, udviklede alternative mekanismer for mindemarkering. Fra slutten af 1960-tallet på visse datoer, specielt 16. oktober, blev det registreret hemmelige møder på steder knyttet til det tredje rigets historie. Stearinlys blev tændt langs strækninger og viser elven. Blomster blev lagt ned i nærheden af Ostfriedhof uden nogen åbenbar begrundelse. Likenes forsvinding forhindrede ikke mindet om dem. Det bare fortrængte det. Tyske, britiske og amerikanske efterretningstjenester overvågede disse fænomenerne i flere 10 år. Rapporter fra Forbundsdepartementet til Verfassungsschutz, forsvaret fra 1980-tallet, refererer til alternativ begravelsessymbolik, som blev opdaget i ekstremistiske kredser. I stedet for en grav, en kalender. I stedet for en gravstein, en kodet dato. Historiske mindeinstitutioner, som for eksempel de Forenede Stater Holocaust, mindesmærket eller Yad Vashem stod over for et strukturelt problem. De kunne ikke vise frem nogen fysiske levninger af de, som blev henrettet i Nürnberg. De kunne heller ikke vise frem kister, urner, klæder eller autentiske obduktionsfotografier. Alt var bevist fjernet. Deres interne arkiver erkender denne begrænsningen. Det findes ingen materielle elementer fra slutten af den retslige processen. Retfærdighed blev fuldbyrdet uden relikvier. I modsætning til andre henrettelser af krigsforbrytere, var det i Nürnberg-sagen ingen læk, som kunne genfindes for genetisk testing, retsmedicinsk analyse eller ny undersøgelse. I 1962, da Adolf Eichmann blev hængt i Israel, blev kroppen hans kremeret og asken spredt til søs. Men forskellen er, at alt blev offentligt rapporteret, fotograferet, dokumenteret og registreret. Ikke i Nürnberg. I 1978 bad en gruppe historikere fra Instituttet for Samtidshistorie i München formelt om tilgang til originalarkiverne fra Ostfriedhof.
krematoriet for at sammenligne datoer og korrelationer. De blev afslået af diplomatiske sikkerhedshensyn. Dette var den sidste registrerede akademiske forespørgsel før den delvise åbningen af arkiverne på 1990-tallet. Spredningen af levningerne i Isar-elven blev officielt præsenteret som en måde at forhindre oprettelsen af symbolske helligdommer. Men denne afgørelsen forhindrede ikke fremvæksten af martyrfortællinger. I hemmelige fora, ulovlige publikationer eller krypterede mindemarkeringer blev de henrettede omformet som ofre for den nye orden. Den fysiske slettingen blev tolket som en bekræftelse på en ubeskrivelig sandhed. På 1990-tallet, efter jerntæppets fald, blev dokumenter fra russiske arkiver knyttet til Nürnberg delvis afklassificeret. De afdækkede ingen bevis for likenes skæbne, men de afslørte interne debatter blandt sovjetiske tjenestemænd om hvorvidt det var tilrådeligt at afsløre detaljer om den amerikanske logistiske tildækning. Konsensus var, at det ikke burde gøres. Ingenting er vundet, og fienden er styrket. Til dags dato har ikke magterne, som organiserede retssagen, USA, Storbritannien, Frankrig og Rusland, udstedt nogen fælles erklæring om operationen for at kvitte sig med ligene. Det findes ingen officiel markering, intet monument og ingen offentlig dokumentation. Beslutningen, som blev taget i oktober 1946, er fortsat en statshandling uden en administrativ epilog. Sporet efter de henrettede i Nürnberg ender officielt ved elven Isar. Derfra findes det ingen identificerbare levninger, ingen standardjuridiske dokumenter, ingen genfundede genstander. For nogen repræsenterer denne absolute nedlæggelsen rationalitetens triumf over fanatismen. For andre repræsenterer det et brud i historisk dokumentation. Det, som ikke blev sagt, det, som ikke blev vist, det, som ikke fik spores. Alt dette er en del af det, som fortsat er ufortalt om ligene den dag i dag.